Du var dygtig. Ja, det var flot, skat. Sikke du kan, hva'? Du er så dygtig. Ja, det er du da. Ja, det var flot. Okay, jeg skal også lige have en. Ja, du skal også lige have. Så dygtig. Ja, det var så godt. En lille guf til dig. Ja. Dygtig. Så dygtig. Hun har altså udviklet sig. Dygtig. Ja, du er så dygtig. Ej, hvor er du dygtig, skat. Det var dygtigt. Det var godt. Så dygtig. Ej, hvor er du dygtig. Ja, skål, Gejskild. Ja, kan du mere? Ja, det skal jeg love for, at du kunne det, var. Du var da så dygtig. Ja, det var rigtig godt. Hvor er du dygtig. Du er rigtig dygtig. Du er dygtig, Jenna. Og den lille hund her skal også have lidt, ikke? Ja, det var godt. Kan du mere? Ja, så må du lige have lidt mere. Ja, det var super godt. Ja. Ja, det var godt. Ej, hvor er du dygtig, skat. Ja, det er du. Du er så dygtig. Så dygtig. Ja, det er du da. Ja, lille skat. Ja, det var godt. Er vi færdige nu? Hva? Er vi færdige nu? Ja, du er dygtig. Ja, det var Ja, kan du spille et nyt nummer? Spil et nummer. dygtig. Ja, et nyt nummer, du. Så dygtig. Ja, det er flot. Og så skal vi lige have tonen igen. Kammertonen. Kom så, spil. Der går en del guffer til det her. Ja, det var godt. Og til Geisi. Ja. Så kan du spille. Det var så godt. Rigtig dygtig, skat, og det er du bare. Ja. Ja, hvor vi kan, det skal jeg love. Ja, Geis. Så. Ja, så får vi lidt mere. Ja, det var godt. Ja, det var godt. Du er dygtig. Ja, det er du. Ja, du er så dygtig. Så er koncerten ikke snart forbi, tror mor, hvis det var? Okay, ikke helt. Du er dygtig. Så, ja, så tror jeg, koncerten er slut for i dag, ikke? Det var rigtig godt. Så, det var godt, skatter. Ja, det var godt. Tak for det. Så, gå. Det var godt. Værsgo, skat. Ja. Værsgo. Og værsgo til dig. Ja, det var så godt. Og det var så godt. Det var så godt. Så. Ja, nu tror jeg, vi er færdige, ikke?